du? Guten Tag, meine Lieblinge. Ich bin der Nietzsche, som vi nok kan se. Nietzsche var en tysk filosof, som blev født i Rücken i det preussiske Sachsen. Han blev født i 1844 og døde i år 1900. Han var meget religionskritisk, men han var ironisk nok søn af en protestantisk præst, og begyndte faktisk at læse teologi, men droppede studiet til fordel for at læse filologi i Leipzig. Det var i 1865, han startede på det. Han studerede også musik og prøvede selv at blive komponist, for hans tidlige filosofi handlede meget om musikken og glæden i det. Han var meget gode venner med Wagner på et tidspunkt, men senere blev han meget kritisk overfor det. Nietzsches filosofi er meget kringlet, fordi at han på flere måder modsiger sig selv og ændrer mening i sin filosofiske udvikling. Han har nogle forskellige perioder, og vi har fokuseret på hans kritik af kristendommen. Men nu vil jeg ikke snakke om hans kritik af kristendommen. Jeg vil snakke om nogle centrale begreber i Nietzsches filosofi. Et af de første begreber, det er herremoral, og det er det sunde eller det stærke menneskes moral. Og livsfylde og selvudfoldelse, det er de højeste værdier, som man hylder i den her moral, og den fri vilje. Individet er værdiskabende, altså skaber sine egne værdier. Der er ikke nogen, der skaber dem for andre. Og så mennesket har en livskraft, altså viljen til magt, som er et andet begreb, vi skal snakke om senere. Ja, overmennesket skaber selv sin mening med livet. Den er mening med livet relativ, og det er der, at det gode findes, ifølge Nietzsche. Den, der udlever herremoralen, betegner Nietzsche som de efterstræbelige overmennesker, eller det fornemme menneske, som han gør i en tekst af Antikrist, som jeg har læst. Og så bliver de for sig selv, de bliver nærmest selv en Gud, når de bliver sådan overmennesker. Gud er jo død i forhold til Nietzsche. Slavemoral er det modsatte af herremoralen, og det er det viljesvage, selvfornægtende og kristent underkuende menneskes moral. Kristendommen var for Nietzsche det største og værste eksempel på slavemoralen, hvilket bygger på, at den her verden er røv og nøgler, og vi venter på at komme til det hinsides. Og ordet slavemoral bygger på, at det samfund, vi lever i, er bygget af slaver, der gjorde oprør for lang tid siden, og det faktisk er slaver, der styrer samfundet, og det burde det slet ikke være, ifølge Nietzsche. Det er den tilstand, som man lever i slavemoralen, det er nihilisme fra Nietzsche, og nogen har hørt nihilisme i forbindelse med nogle punkter, som synes, at det er fedt, men Nietzsche synes faktisk ikke, det er en særlig god ting. Nihilisme, det kommer af det latinske ord nihil, som betyder intet, og det er for Nietzsche negativt ord, der betyder, at tilværelsen er fuldstændig uden værdier, og kristendommen er et eksempel på nihilisme, kristne værdier, som så åbenbart ikke er nogen værdier. Viljen til magt, og forresten overmennesker, er også et vigtigt begreb, og det er bare mennesker, som udlever herremoralen. Viljen til magt, det er den motivation, som driver alle mennesker, også selvom de har slavemoral. Og det er al menneskelig adfærd, overpersonlighed og ubevidst livskraft. Det er menneskets stræben efter magt. Giver det mening? Godt. Omvurdering af værdier. Det synes jeg er lidt svært. Nietzsche mener, at der skal en omvurdering af værdier til for at stoppe samfundets fordærv. Jeg læser ikke op nu. De svages kristne værdier er forældede og usunde. Det er ydmyghed, at mennesket ikke selv er et skabende væsen, men et resultat af Guds skaberkraft. Det er fy, ifølge Nietzsche. I stedet skal der indføres værdier, som hylder mennesket som skabende, kreativt væsen, og som kan besidde storhed og udføre sande præstationer. Det er overmenneskets værdier. Gud er død er et andet vigtigt, ikke begreb, men udtryk i Nietzsches filosofi, og det er den seneste udvikling i den moderne videnskab, altså moderne videnskab, det der var moderne i Nietzsches tid. Den kristne Gud er ved at dø i det industrisamfund, som udvikler sig, og Gud spiller ikke så stor en rolle i samfundet længere, og specielt ikke i Nietzsches filosofi.
Og Nietzsche han var jo monist, det vil sige, han troede på én tilværelse. Men det var den her verden, altså den sjælelige verden, hvor Platon tror på to verdener, fænomenernes og idéernes verden ville være så samme som at sige, at Nietzsche kun tror på fænomenernes verden. Det var de vigtige begreber, så kommer vi til perspektiveringen. Nietzsche har nogle forskellige mennesketyper, og det kan man perspektivere til Kierkegaard, som også har nogle forskellige mennesketyper. Han har spidsborgeren, ironikeren, æstetikeren, und so weiter. Sartre, som kommer senere end Nietzsche, han var også meget religionskritisk, ligesom Nietzsche. Platon kritiserer Nietzsche. Nietzsche, han var meget, meget vild med, eller han vidste rigtig, rigtig meget om det antikke Grækenland, og Platon dissede han for sin dualisme, altså med fænomenernes og idéernes verden. Hobbes bygger han også på med naturtilstanden, altså det er mere det der med, at mennesket er egoistisk, det der er villig til magt, som har med Hobbes at gøre. Marx er også religionskritisk. Han har samme syn på religionens virkning på mennesket, massen, altså opium for folket. Og det er slut nu. Skide godt. Und tschüss, bis dann. Dankeschön. Fantastisk.